spørge dig, hvad du ser som den største udfordring for områdeledelse lige nu og i den nærmeste fremtid. Jeg ser den største udfordring, det er, at områdeledelse det er en ny struktur for nogen, og andre har den kørt andre steder, men det er, at økonomien kommer så meget ind over. At besparelserne i kommunerne bliver kædet så meget sammen med strukturen, og det er ikke helt rigtigt. Områdeledelse har nødvendigvis ikke noget med besparelserne at gøre, men det bliver blandet sammen. Det synes jeg er en stor udfordring, og derfor så tænker jeg, at vi skal huske at have fokus på noget andet. Vi skal huske at have fokus på fagligheden, og holde fokus der, og sætte nogle andre ting i gang, og så lade områdeledelse leve sin egen struktur, hvor vi så prøver at få børnehusene til at have fagligheden for øje. Ja, hvorfor er det vigtigt at holde fokus på fagligheden og på den pædagogiske udvikling i de her omstruktureringstider? Det er rigtig, rigtig vigtigt for, at vi ikke bare skal have en brokkultur, som jeg kalder det. At vi skal passe på, at vi ikke bruger vores ressourcer forkert over for børnene. At vi bruger vores ressourcer til at have fokus på de politiske beslutninger og de besparelser, der ligger i alle kommuner lige nu. Vi skal holde fokus på, at vi er ansat til en opgave, der hedder at give børn en faglig pædagogisk udvikling. Og det er så vigtigt, at vi holder fokus på det. Og noget af det, der faktisk har områdeledelse har gjort, det siger langt de fleste evalueringsrapporter, som nogle steder vil afslutte, det er, at det har højnet fagligheden. Og det er den del af områdeledelse, vi skal holde fast i. Hvordan højner vi fagligheden, og hvordan holder vi forstyrrelserne væk fra børnehusene? Forstyrrelserne må ligge på områdelederniveau. De skal ikke ligge ud i alle børnehusene også. Hvad betyder det at sætte fokus på den pædagogiske udvikling for de daglige ledere, som tidligere har været institutionsledere med administrative opgaver osv.? Altså, i det område, jeg er områdeleder for, der er vi så heldige, at vi har haft et projekt, der har været finansieret af ministeriets midler. Det hedder, det kan hurtigt blive for sent. Det har været en gevinst at få, samtidig med, at man kørte områdeledelse, fordi det har gjort, at de daglige ledere, der før var ledere og havde en souschef og har været vant til at have en anden lederrolle, som nu skulle til at være daglige pædagogiske ledere eller spillende trænere, de har holdt fokus på opgaven, fordi de har fået en stor opgave ind i det pædagogiske, ved vi har kunne køre et projekt for eksempel. Og det kan jeg i hvert fald anbefale andre områdeledelser, at ved at køre noget projekt eller have noget faglig fokus til de daglige ledere, så kommer aflæringen sådan lidt på et tidsspor, fordi det giver helt sig selv, hvis man får en stor opgave i at have fokus på fagligheden. Så aflærer man på automatik, kan man næsten sige, uden man lægger mærke til det, og indlærer det nye. Og så her til sidst, har du nogle anbefalinger til BUPL i forhold til det arbejde, som vi kan støtte op omkring i relation til områdeledelse? Ja, jeg synes, BUPL har en stor opgave i at prøve at hjælpe. Når vi nu har fået områdeledelse, så tænker jeg, at vi kan decentralisere langt mere. Og i forhold til tidlig forebyggende indsats, så synes jeg, at vi skal prøve at kigge på, om vi har nogle systemer, som er for bureaukratiske og for langt væk fra barnet og brugeren. Jeg synes, at områdeledelse har givet mulighed for, og det tænker jeg, at BUPL kan hjælpe med, at vi kan sætte fokus på tidlig forebyggende indsats. Hurtigt at rykke ud til borgeren, være tættere på, og beslutningsvejen er langt, langt mindre. Og den faglighed tror jeg på, at vi kan få lagt ud i langt større grad, og det tænker jeg, at BUPL kan gå foran med. Tak skal du have.